Tue, du kom ind fra anden halvleg start mod Esbjerg og fik kort tid efter scoret dit første mål for FC Fredericia. Hvordan var det? Jamen, det var selvfølgelig dejligt. Det er noget, jeg har ventet på i noget tid nu. Så det var dejligt at endelig få scoret. Det var det da helt klart, ja. Ja, resultatet det var ikke det, som vi havde håbet på, men Michael, træneren, han roste alligevel dele af præstationen efter kampen. Hvordan så du præstationen sådan generelt? Jamen, jeg synes, vi er lidt svært ved at komme frem til chancer i første halvleg. Det bliver så lidt bedre i anden halvleg, og jeg synes, at ja, vi spiller egentlig okay i nogle dele af kampen, også især i starten af kampen. Men ja, de er bare kyniske at få skruet på efter tre dødbold egentlig. Ja. Ja, nu har vi så en vigtig kamp hjemme på fredag mod Viborg. Hvad skal vi gøre for at forbedre os bedst muligt til den kamp? Jamen, vi skal jo forberede os bedst muligt. Det gør vi ved at gå ud og træne det, vi skal være klar til. Og det er også en masse video og sådan noget der, så ja, vi skal jo bare ud og træne og gøre klar. Og ja, det er jo den måde, vi forbereder os bedst muligt. Ja. Vi skal jo helst måle os med det bedste hold i rækken, hvis vi kigger på tabellen. Og det plejer at være nogle rigtig fede kampe mod Viborg. Det er dog din første kamp mod Viborg. Har du hørt noget fra de andre i truppen om, hvad du skal forvente i sådan en topkamp, kan man godt sige? Så meget har vi faktisk heller ikke snakket om. Altså, nu kan vi allerede se, at Viborg det er et godt hold og sådan noget der. Så de har alligevel ligget i første division nogle år, men de har jo ikke tabt en kamp, og det ved vi også. Men ellers, vi har ikke rigtig snakket om, hvordan kampen har været inden det. Ja.